Mit navn er Peter Nygaard. Jeg er fabriksdirektør her på Vola. Vola producerer højkvalitets vandhaner til hele verden. Og vi har produceret de her vandhaner igennem rigtig, rigtig mange år. Har et bredt produktprogram til hele badeværelset. Og det er det, vi er blevet en stor succes på. Vola de har arbejdet med robotter i rigtig, rigtig mange år. Der er mange, der har fokus på, at de skal blive rigtig meget mere effektive og kan køre rigtig lang tid ubemandet. Vi har faktisk et lidt omvendt fokus, hvor meget handler omkring fleksibilitet, selvfølgelig kvalitet, og så få evnen til at kunne reagere. Så vi har mange robotter, som skal være gode og hurtige til at stille om til nye ting, da vi kører meget små serier i gang. Og det er det, vi har forsøgt at automatisere her. På Vola skal vi kontinuerligt blive ved med at retfærdiggøre, at vi skal producere her i Horsens og i Danmark. Og en del af den rejse, det handler om at kunne effektiviseres hele tiden også. Og det gør vi via automatiseringsløsninger. Vi skal hele tiden være nysgerrige og hele tiden være åbne for nye ting, da det her marked ændrer sig hele tiden og betingelserne for det. Så derfor er det vigtigt for os, at vi får tilgået ny viden fra forskellige steder. Vi er startet her på Vola i 2002 og har sammen med Vola udviklet de her ting. En af de største fordele ved at automatisere af den type produkter, det er, at man kan få en ensartet kvalitet. Og på den måde kan man jo sikre, at hvis kvaliteten er i top, så forbliver kvaliteten i top. Vola vil fortsætte deres automatiseringsrejse, men samtidig med, så er det vigtigt for os, at hele det her menneskelige touch, hele tiden det med, at vi anerkender, at automatisation er god til en ting, men samtidig den menneskelige oplevelse er enormt vigtig for os. Og det er den rejse, vi vil bygge ud af og fortsætte videre med.